Hej, jeg hedder Jeppe, og jeg skal prøve de her e-cigaretter. Min kære kollega Martin Kirk har efterhånden presset mig lidt til, at jeg skal prøve at droppe de her cigaretter, som jeg ellers har været ret glad for i 15 år nok, måske lidt mindre. Så nu har jeg besluttet mig for at sige, okay, så giver vi det en chance. Lad os prøve at se, hvad kan de? Hvad kan de faktisk? Så nu sidder jeg sammen med sådan fætter her, og vi har lavet en blanding af, det er noget tutti frutti, noget 12 mg nikotin og noget mentol. Og det er næsten lidt spild, at det blander så meget, fordi jeg har lige en ordentlig influencer, som jeg også køber min stemme sådan i slutningen af det. Så jeg kan ikke smage særlig meget af det. Men gudskelov så håber jeg, at mentolen lige smager lidt igennem i hvert fald. Så nu kører vi.